Hej med dig. Jeg hedder Martin, og jeg er hjælpelærer i Studiecaféen på Lyngby HTX. Jeg vil med denne video vise dig, hvordan du kan få hjælp til dine lektier i fysik og matematik hver onsdag aften mellem 19 og 21. Her i videoen ser du Gustav. Gustav sidder derhjemme og laver lektier i fysik. Han får regnet en masse opgaver, men pludselig kan han ikke komme videre med en af dem. Nej, det kan jeg ikke finde ud af. Det må jeg have noget hjælp til. Han går derfor ind på Studiecaféens Facebook-side, der hedder LCG's Studiecafé. Her finder han et link til det virtuelle klasseværelse WishIQ. I den anden ende af WishIQ sidder jeg klar til at tage imod Gustav og hjælpe ham med hans opgaver. Vi får sammen løst hans problemer, og Gustav kan nu komme videre med lektierne. Brug LCG's online studiecafé hver onsdag aften mellem 19 og 21. Håber vi ses.